Hej, i dag er den 27. februar 2016, klokken er 17.47, og her for et par timer siden, så fik jeg en meget flink kommentar til den video, jeg lod ud for 2 år siden, efter at have været til samtale inde på forfatterskolen, og hun sammenlignede lidt sig selv med, med min fremgangsmåde, og skrev, at når hun også skrevet lidt og sådan noget, men hun har ikke altid lige haft tid, fordi så skulle hun lige lave nogle opgaver på universitetet, og nu er hun så 30 år og ville prøve at gå i gang med skrivningen igen, og ligesom prøve at gøre det lidt mere seriøst og sådan noget. Hvilket er fint nok, ikke? Men så spurgte hun så til sidst, er der ikke noget andet i dit liv, du kunne bruge din energi på? Og det var selvfølgelig sikkert ment meget sådan opmuntrende, der er også andre, der har spurgt, jamen er der ikke noget andet, du kunne finde på at lave, i stedet for at ligesom sidde der og være gået i stå med dit liv, ikke? Men det, altså, det var jo ikke så meget, hvad hun skrev. Det er bare det der, jeg har bare fået det at vide så mange gange før, at jeg ligesom bare, altså gik jeg amok, ikke? Jeg har lyst til at kvæle hende og sådan noget, men det var ikke noget med hende at gøre, hun er flink nok, men det er bare, jeg lige pludselig så jeg ikke hende, hendes ansigtstræk blev ligesom visket ud og erstattet af alle de andre mennesker, der har spurgt mig noget lignende, ikke? Altså, ja, yeah, for eksempel, jeg har prøvet rigtig mange gange at sidde i en forsamling af mennesker, hvor man ikke lige kender hinanden, og så folk de ligesom præsenterer lidt sig selv, at man taler lidt om, hvad laver du og sådan noget. Og så er folk, der sådan, ja, men jeg læser til pædagog, og er altid interesseret mig for børn, eller sådan et eller andet, ikke? Jamen, jeg vil gerne være snødgørt et eller andet, og så kommer turen til mig, og siger, ja, men jeg skriver mange digte, jeg vil gerne ind på forfatterskolen. Og så begynder folk at sådan lidt, jamen, er det ikke lidt svært at komme derind? Jo, men nu skal jeg ansøge for 7. gang, ikke? Og jeg håber da, jeg kan komme ind på et tidspunkt, ikke? Og så begyndte jeg ligesom at fortælle, hvor meget det at skrive betyder for mig, og jeg altid har skrevet, siden jeg var helt lille, og tvang mine forældre til at skrive historier ned for mig, og jeg har skrevet, siden jeg var 10 år gammel, og jeg virkelig, altså virkelig mener det her, ikke? Nu ansøger jeg så for 7. gang for at komme ind, og jeg har aldrig været i tvivl om, det er det, jeg vil og sådan noget, ikke? Men så begynder det alligevel, des mere jeg taler, des mere vagt udtryk får de i øjnene, det begynder jeg at, ligesom ikke kan holde øjenkontakten, begynder at kigge lidt andre steder hen, og sådan lidt, ja, men det er jo lidt svært at komme ind, ikke? Det er også, altså man kan jo ikke rigtig leve af at skrive, ikke? Og så begyndte det ligesom at ville tale mig lidt til fornuft, ikke? De kan jo godt se, at nu er jeg fylder jo snart 25 år, ikke? Jeg er gået i stå i mit liv, sidder og forfølger en drøm, der aldrig kan blive til noget, og det kan de jo godt se, så de vil jo gerne ligesom tale mig til rette og prøve at ligesom få mig til at forstå, at måske ville det være en god idé, hvis jeg fik mig en uddannelse. Hvorfor ikke læse dansk på universitetet? For det har jo også noget med litteratur at gøre. Altså kunne man ligesom få en bachelor i det, ikke? Og jeg ved godt, hvor den tankerække fører hen, ikke? Når jeg har en bachelor, nå, okay, det kan jeg jo ikke rigtig bruge til noget, så må jeg heller også lige få en kandidat i dansk, og så vupti, hvorfor så ikke lige tage altså gymnasielærerdelen i kandidaten, og så lige pludselig siger folk, nå ja, men nu er du uddannet gymnasielærer, hvorfor kan du ikke lige undervise lidt på et gymnasium, så kan du skrive ved siden af, så lige pludselig, så er man gymnasielærer, og så har man ikke tid til at skrive, og så er ens drøm død. Det var det, som Søren Ulrik Thomsen engang har sagt, at hvis man har noget at falde tilbage på, ligesom man vil gerne være digter, man vil gerne få det her til at lykkes, og man så har noget at falde tilbage på, gå i gang med en uddannelse, men hvis man har noget at falde tilbage på, så falder man også tilbage på det. Så hvis man ikke vil være digter, så få en uddannelse, så gå i gang med det. Altså, så kommer man ikke nogen vej med det, som sagt. Og det har jeg ligesom været meget bevidst om. Så har vi hele tiden tænkt, okay, alt det, der har haft med universitetet at gøre, det holder jeg mig fra. For jeg vil ikke have noget at falde tilbage på. Jeg satser hele butikken. Jeg skriver hele tiden, jeg læser hele tiden, jeg tænker over det, jeg skriver, jeg filosoferer over skrift og det ene og det andet. Det er virkelig det. Altså, jeg giver mig selv lov til at gøre det, som jeg alligevel gør. Men den der besked, jeg fik fra hende på den kommentar der, det satte bare en masse tanker i gang igen, ikke? Jeg bliver altid sådan lidt, åh. Fordi det der, folk altid spørger, om jeg altid vil prøve at tale mig til fornuft, ikke? Jeg synes, det er så skide irriterende. Men så nåede jeg også frem til nogle andre ligesom erkendelser i forhold til, hvis man læste litteraturvidenskab på universitetet, eller at læse dansk, ikke? Og der er noget frem til, at der er forskel på at være en fugl, og på at være en ornitolog. Ikke? Jeg har lyst til at være en fugl. Jeg har ikke lyst til at være en ornitolog. Og sådan er det også med litteratur. Der er forskel på at være digter og på at være litterat. Jeg vil gerne være digter. Jeg vil gerne skrive. Jeg har ikke lyst til at være litterat. Og det er ligesom den forskel, der er. Hvis man kommer ind på universitetet og får en kandidat i dansk eller litteraturvidenskab, vupti, så er du litterat. Så er du ikke nødvendigvis digter. Ikke? Altså, og sådan har jeg det også. Man kan også godt, bare fordi at man
har læst ornitologi og har virkelig meget forstand på fugle, så er man ikke nødvendigvis en fugl, vel? Altså, så jeg har det sådan, at jeg er en fugl, og jeg har ikke lyst til at være en ornitolog, og fugle er sjældent gode ornitologer anyway. Og det er ligesom det skel, jeg ligesom har sagt. Okay, fint, og hvis du har lyst til at få en bachelor i dansk eller læse litteraturvidenskab, go ahead, så bliver du litterat. Du bliver ikke nødvendigvis forfatter eller digter af det. Der er jo nogen, der har gået altså læst litteraturvidenskab og senere fået udgivet bøger og sådan noget. Så det, jeg siger, er ikke nødvendigvis. Altså, det er jo ikke fuldstændig firkantet. Men overordnet set, måske i 95% af tilfældene, så er der altså forskel på, om man altså vil være det ene eller det andet. Der er faktisk nogle mennesker, der har læst ornitologi på universitetet, og så senere hen er gået hen og blevet en strus, ikke? Så det sker åbenbart, okay, jeg ved det. Men altså, sådan har jeg det meget. Altså, jeg har ikke lyst til at gå på kompromis med mine drømme. Altså, nu går jeg all in i forhold til det her at skrive. Nu er det 7. gang, jeg ansøger at komme ind, og der er ikke noget, der kan få mig til at tvivle, eller sige, ja, måske er det lidt bedre, hvis jeg fik en bachelor i dansk, og måske drossede lidt ned på skrivningen, og prøve at koncentrere mig om at lave noget andet. Altså, det har jeg aldrig spurgt mig selv. Jeg har altid bare gået fremad og skrevet løs, og aldrig været i tvivl om, at det er det her, jeg vil, og det er det, jeg 100% vil. Men selvfølgelig har også mange gange, hvor jeg har været i tvivl, om det nogensinde kommer til at lykkes, og jeg har også været ramt af mange depressioner, specielt i 2012, var mit lavpunkt i mit liv, tror jeg, hvor jeg virkelig var nede i et sort hul, hvor jeg så alligevel fik kæmpet mig op igen og sådan noget, ikke? Men alt det her, at det, den lille kommentar og alt det, jeg tænkte i forhold til det, fik mig yderligere til at reflektere over, hvorfor jeg egentlig nåede frem til at være så kompromilløs, eller hvad man kan sige. Hvorfor er det, jeg bare bliver ved med det her? Hvorfor er det, at jeg har ansøgt 7 gange, altså om at komme ind på forfatterskolen, og der er andre, der har ansøgt om at komme ind 3 gange, for så at give op, ikke? Altså, hvorfor er det egentlig? Hvad ligger der til grund for alt det her? Så kan man ligesom sige, at det er fordi, jeg bare er viljestærk, jeg er disciplineret, sådan er jeg bare. Men det er man i virkeligheden sjældent, og ofte er det jo nogle ting, der kommer lidt udefra, eller et eller andet, man ligesom kan bygge videre på. Og der kom jeg til at tænke på, at jeg var 13 år gammel, så var jeg en dag i Bog og Idé, og så så jeg en bog, der lå sådan, som udsalg. Den kostede 30 kroner, og det er den, jeg har her, som jeg gerne vil tale lidt om. Den hedder Veronica beslutter at dø, af Paulo Coelho, og jeg synes, omslaget er virkelig smukt og sådan noget, og jeg tænkte, hvad fanden er det, 30 kroner, kan jeg godt lige købe, og så læste jeg den. Og den har gjort et livsvarigt indtryk på mig, det her. Altså, hvis der er nogen af jer, der vil vide, hvorfor jeg er, som jeg er, hvorfor jeg tænker, som jeg gør, hvorfor jeg er så ihærdig efter at blive ved med at blive ved. Jeg tror faktisk, det hele begyndte med den her bog, der, som jeg læste, da jeg var 13 år, så læste den igen, da jeg var 14. Og så er den her faktisk gået hen og blevet ligesom min livsfilosofi. Det er faktisk hele udgangspunktet for mit syn på livet, og er som sagt hele mit filosofiske udgangspunkt stammer fra den her bog. Og der er blevet lavet en film, men det er vist noget værre lort, det vil jeg med at se filmen, bare læse bogen. Og jeg vil gerne lige tale om, hvad den handler om. Altså, det handler om en, der hedder Veronica, der er 24 år gammel, bor i, jeg tror det er Slovenien, og hun har sådan en uddannelse og skal til at gå i gang med noget arbejde, og hun gider ikke rigtig at leve. Altså, hun synes, hele livet er forudsigeligt. Hun ved godt, hvor det hele fører hen. Hun er 24 år gammel, så får hun et arbejde, så kommer hun nok ud og får sig en mand, og så får de nogle børn sammen, flytter ud i et hus, og så arbejder hun, indtil hun kommer på pension. Og så kan hun, når hun kommer på pension, så skal hun jo ikke længere arbejde. Børnene er flyttet hjemmefra, og så kan hun begynde at dyrke det interesse, som hun altid gerne har ville lave, når hun er pensionist og sådan 65 år gammel, ikke? Men fordi hele livet bare er, altså hun kan bare forudsige alt, hvad der kommer til at ske, så er det også kedeligt og ligegyldigt. Livet er meningsløst. Der var ikke noget, der altså, giver hende betydning i livet. Og derfor havde hun det bare sådan, okay, fordi at alting, jeg ved, hvordan det hele ender, hvordan alting kommer til at blive, og hvordan mit liv kommer til at være. Derfor er det heller ikke, der er ikke nogen grund til at leve det, vel? Altså, også fordi det er ligegyldigt, hun er jo ikke glad, hun er ligeglad, og hun finder en eller anden tilfældig mand, altså hun bliver gift med, hun er ligeglad med det arbejde, hun skal have. Hun er fuldstændig ligeglad med, hvad hun laver i løbet af sit liv, eller af dagene, i løbet af dagene. Og så beslutter hun sig for at dø og begår selvmord, og så går hun ind med sådan en hotelværelse på sådan en kloster eller et eller andet, og så tager hun sådan en overdosis piller.
Og så, men så overlever hun så at komme ud på sådan en psykiatrisk afdeling med de virkelige syge mennesker og sådan noget. Og så vågner hun op der og virkelig sur over at være overlevet og sådan noget. Sur over, at hun ikke er død, og hun ligesom bare lader mig dø og sådan noget. Altså, jeg gider ikke leve. Og så er det lidt udgangspunktet, indtil hun får at vide alene, okay, du har taget den her overdosis piller, og dit hjerte kan ikke klare det. Det vil sige, at inden for 7 dage, så vil du dø. Så du har 7 dage tilbage, ikke? Og så går hun rundt på den der psykiatriske afdeling, og de første par dage, hun er virkelig bitter og sur, ikke? Hun er pisse sur over, hun ikke er død endnu, hun kan bare ikke vente til, hun dør, for hun gider bare ikke det her mere. Og så efter sådan 3-4 dage, så begynder hun at se lidt anderledes på tingene. Hun tænker sådan lidt, okay, nu skal jeg jo alligevel dø, og jeg er på en galeanstalt, så der er jo ikke rigtig nogen, der sætter krav til, hvordan jeg skal opføre mig. Så hun er sådan lidt, hun er sådan en diskussionsgruppe med nogle af de andre. Og så er der nogen, der siger noget, mener jeg, som hun ikke er enig med. Og så bliver hun sur, ikke? Hun rejser sig op og råber den person, ikke? Og siger, du tager fuldstændig fejl. Hun har aldrig prøvet før i sit liv at blive vred eller at blive aggressiv og så at ligesom sige fra, ikke? Så da hun går derfra fra den der, det der episode, så føler hun sig helt levende. Hun har det bare, hey, det har jeg aldrig gjort før og sådan noget, ikke? Og så lige pludselig, så begynder hun at ligesom se, synes det er ret spændende bare at gøre det, hun har lyst til at følge sine impulser, i stedet for at gøre det, man er opdraget til, og gøre det, der er høfligt, så begynder hun bare at gøre det, hun faktisk har lyst til. Så hun begynder at, ligesom at, du ved, gå ind i diskussioner, og begynder at altså, udtrykke sine følelser noget mere, og så begynder hun også bare at tale med folk. Der er en, der bor på, det der, på den der psykiatriske afdeling, som faktisk er ret normal, ikke? Som har haft det rigtig dårligt, men nu vil hun ikke leve ud i samfundet igen, altså fordi at hun godt kan lide at være på den gale anstalt, fordi så hvis man render rundt og er gal, og man opfører sig underligt og sådan noget, så er det jo helt normalt, fordi det er jo derfor, man er der, ikke? Grunden til, at jeg er på den her gale anstalt, det er for at være gal, ikke? Så der er jo ikke nogen, der kan afholde mig fra at rende rundt og lave alle mulige mærkelige ting, så hun kan godt lide den der ligesom gale anstalts sted, ikke? Fordi der kunne man egentlig bare være sig selv, men hvis hun kom tilbage til sin mand, og var sammen med sine børn og sådan noget, så var der nogle forventninger til, hvordan hun skulle opføre sig. Hun var jo ikke sig selv, når hun var sammen med sin mand. Hun var ikke sig selv, når hun var sammen med sin familie, eller nogle af de andre, eller arbejdskollegaerne. Men på galeanstalten, i det her miljø, jamen, så kunne hun bare være sig selv, og være gal, og opføre sig præcis, som hun har lyst til. Så hun har ikke lyst til at komme ud af den der galeanstalt. Og hende taler Veronica så sammen med, og hun lige pludselig ser hun ligesom, få nogle nye erkendelser i forhold til livet og sådan noget, ikke? Hun havde det jo præcis på samme måde, ikke? Hun var 24 år gammel, hun kunne forudse hele sit liv, men hun var også undertrykt af alle de der rammer og forventninger, der er til hende, hvordan hun skal leve, altså hele opdragelsen og alt det der, ikke? Og hun finder så ud af, at det, noget af det, der giver livet mening, er måske i virkeligheden at gøre det, man mest har lyst til. At hvis man, der er nogen, man er sur på, jamen, så udtrykker man, at man er sur på dem. Eller og hvis der er et eller andet, man er, altså, man gør det, man er den, man faktisk er. Ikke? Og det er også det, jeg faktisk nævnte i min video for et par uger siden, at det er godt, at man har fjender. Fordi hvis man har fjender, så betyder det, at man har, ligesom har stået for det, man tror på. Man har sagt til folk, ved du hvad, jeg synes det der, du siger, det er noget vrøvl. Jeg er faktisk helt uenig. Det skal godt ske, at hele familieselskabet stiger på en, 12 mennesker stiger på en og siger, ved du hvad, det, altså, og de er uenige, ikke? Men det er godt at have fjender, det er godt at sige det, man synes, og det er godt at skabe diskussioner, og det er godt at have fjender, fordi så man virkelig, så holder man ikke så tilbage fra det der punkt der. Nå, men for at gøre en lang historie kort, så løber de sidste par dage, hun har tilbage at leve i, så finder hun ud af, at der er klaver, og så sidder hun så og spiller klaver, og så er der en mand, der er sådan lidt af skizofreni, der hedder Eloard, der kommer hen til hende og kigger på hende, mens hun sidder og spiller det klaver. Og normalt kommunikerer han ikke med nogen, han er sådan helt væk, men når hun sidder og spiller klaver, så lytter han virkelig til musikken. Og mens hun sidder og spiller klaver og tænker over sit liv, og nu skal hun til at dø, så går det op for hende, at det hun altid har drømt om, og alt det hun altid gerne har ville med sit liv, det var at spille klaver. Da hun var sådan 7-8 år gammel, så gik hun til klaverundervisning, og så hendes forældre sagde, men Veronica, man kan jo ikke leve af at spille klaver, man kan ikke leve af at være musiker, og så fik hun ikke lov til at fortsætte, og så da hun blev 15 og 18, og så blev hun stadigvæk styret af sine forældre, og fik, man kan jo ikke leve af at være musiker, man kan ikke leve af at spille klaver, så tog hun bare det sikre valg, hun tog en uddannelse, der faktisk var ligegyldig for hende, og det er derfor hun nåede frem til,
at mit liv var meningsløst, fordi altså, hun var 24 år gammel, ikke? Altså, og hun havde lidt fortrængt de der klaverdrømme, og så ville hun så begå selvmord. Men i det øjeblik, hun sidder og spiller klaver, går det op for hende, det er det, hun altid har villet, ikke? Og nu lige pludselig, fordi det går op for hende, så ærger hun sig rigtig meget over, at hun har, altså nu skal hun dø, fordi hun har lige pludselig fundet ud af, at hvis hun kunne leve resten af sit liv, så ville hun jo sat sig hele butikken på at spille klaver i virkeligheden, ikke? Og så er det vist noget med, at hun der på den sidste dag, så flygter hun sammen med ham i Loire og sådan noget, og de sidder der i morgenkrydet, solen står op og sådan noget, ikke? Og hun venter på at dø, og så dør hun ikke, fordi det viser sig, at ham lægen, han har bare sagt det til hende, sådan, altså hun skulle overhovedet ikke, der var intet galt med hendes hjerte, han ville bare se, hvad der skete, hvis man sagde til hende, hun skulle hun kun have 7 dage tilbage at leve i. Og så havde han sådan en teori om, at hun ville få livskraft og livsløst tilbage. Hun har ligesom har lyst til et eller andet, der kommer sådan en kemisk reaktion i hjernen, der gør, at man har lyst til at leve igen, ikke? Og det viser sig at være rigtigt nok og sådan noget, ikke? Men altså, du ved, så klapper man bogen sammen. Jeg har den her. Det er original, som jeg købte, da jeg var 13. Du ved, så lukker man bogen sammen og tænker, hvad er det, jeg vil med mit liv, ikke? Jeg har jo ikke lyst til at blive som Veronica, der sidder som 24. Nu er jeg selv 24 år gammel, ikke? Jeg har ikke lyst til at sidde nu 24 år gammel og tænke, fuck, nu kan jeg forudsige alt ved mit liv, ikke? Og jeg lever det liv, som andre vil have, jeg skal leve. Jeg gør ikke det, jeg drømmer om. Jeg lever ikke mine drømme, jeg lever nogle andre menneskers drømme, ikke? Og så lige pludselig er du ikke den, hvorfor skal man så i det hele taget leve, ikke? Altså, så da jeg var 13 år og 14, så læser jeg den her bog 2 gange. Og der var jeg ikke helt klar over det der, men jeg vidste ikke engang rigtigt, man kunne være forfatter, og jeg vidste ikke engang, man kunne være digter, altså jeg vidste bare, at jeg skrev hele tiden. Men så det ligesom ligger lidt i min underbevidsthed, at ligesom det at skrive betød rigtig meget for mig. Og så da jeg var 16,5 og gik i 10. klasse, skulle jeg læse, altså skrive en OSU-opgave i 10. klasse, obligatorisk større opgave om, hvad jeg ville være blevet stor, og så gik det op for mig, jeg vil gerne være digter. Alt andet er faktisk fuldstændig ligegyldigt. Jeg har ikke lyst til at være gymnasielærer, jeg har ikke lyst til at være snedker, jeg har ikke lyst til at være brandmand eller politimand, jeg har ikke lyst til noget af det der. Det jeg faktisk gerne vil, når jeg ser dybest ind i min sjæl, det er, at jeg vil skrive. Og så fordi jeg har læst den der bog, Veronica beslutter at dø, så tænker jeg, det er fandme ligesom det der med klaver, ikke? Da jeg læste den her bog, så tænker jeg, hvorfor fanden gik hun ikke efter at spille klaver? Hvorfor gjorde hun ikke det til at starte med? Hvorfor var hun ikke ligeglad med, hvad hendes forældre sagde? Hvorfor var hun ikke ligeglad med, hvad samfundet sagde? Hvorfor var hun ikke ligeglad med alle de forventninger, folk udefra havde til hende? Ikke? Hvorfor spillede hun ikke bare klaver? Og så lige pludselig stod jeg nøjagtigt i den samme situation som Veronica. Ikke? Jeg vil jo gerne skrive digte, og alle andre vil gerne have at lave noget andet. Er der ikke noget andet, du kan bruge din energi på, som hende der spurgte mig om før i dag? Kunne du ikke finde på at læse dansk på universitetet, ikke? Altså, der kommer alle de der spørgsmål, ikke? Og det kunne jeg mærke, det er ligesom Veronica. Folk, de lægger pres på mig, og så handler det om at have mod til at sige fra, og sige, ved du hvad, I skal leve jeres eget liv, ikke? I har styr på, hvad I gerne vil, ikke? Så lev jeres liv, og hold lige kæft, ikke? Fordi jeg vil gerne leve mit eget liv. Jeg har nogle drømme. Jeg har det, der giver mit liv mening, det er jo at skrive. Og derfor er det også det, jeg gør. Jeg skriver løs. Og jeg har aldrig set mig tilbage. Altså, nu er det 7. gang, jeg ansøger om at komme ind på forfatterskolen. Jeg fylder snart 25 år. Og som sagt, så for 4 år siden var jeg jo virkelig depressiv og helt nede i kulkælderen. Og jeg havde det virkelig, virkelig svært. Der var jeg også bare sådan lidt... jeg var virkelig skuffet over mig selv, over at jeg ikke var noget længere. At tingene ikke rigtig havde lykkedes for mig og sådan noget. Og så talte jeg med min far om, ligesom om livet og sådan noget. Han greb ind. Uden at vide, at han greb ind, og så begyndte vi bare at tale sammen om livet, og han har altid haft stor forståelse for, at jeg gerne ville skrive, og sådan, så han hjalp mig lidt op af mit sorte hul, og så har jeg jo ligesom bare blevet ved med at skrive, ikke? Jeg blev ved med at lukke andres gode råd og forventninger ude, og sådan noget. Jeg har også været meget heldig, fordi min far altid altså, har haft stor forståelse for, hvad jeg gerne vil, så han har ikke sagt, Christian, du må hellere få dig en uddannelse, eller sådan noget. Jeg har altid ligesom kunne forstå, at det at skrive, det betyder noget for mig. Han er jo kendt mig lige siden jeg var helt lille, kan man sige. Så han jo også tydeligt kunne se, at jeg har været sygeligt optaget af at fortælle historier og skrive og sådan noget. Så han ligesom godt kunne forstå det på den måde. Ja. Men jeg var meget nede der. Depressiv og sådan noget. Men det er ligesom, så falder man ned i et sort hul, og så nu er jeg ligesom på vej op igen her, ikke? Men jeg har det også sådan... Ligesom, at det er jo også sket, det er jo ikke lykkedes for mig. Altså, nu fylder jeg snart 25 år, og
ansøger om at komme ind på forfatterskolen for 7. gang, og jeg jo ikke rigtig fået udgivet noget på et forlag, og tingene ikke rigtig lykkedes for mig, stadigvæk ikke. Og jeg kan også se, at der er rigtig mange andre, der også er altså blevet født i 91, 92, som allerede har været inde på forfatterskolen, som allerede er blevet udgivet på forlag. For eksempel Cecilie Lind og Signe Gjessing, de har jo allerede succes. De er ligesom, de er foran mig, ikke? Og jeg bliver sidder stadigvæk fast her, og kan ikke altså komme videre. Så det er jo selvfølgelig også meget svært, ikke? Og det er jo også ligesom en stor grund til, du ved, at, at være depressiv igen, ikke? Ja, altså der er god grund til, at jeg bare skulle ligge mig ned under dynen og sige, ej mand, nu er det 7. gang, jeg ansøger, jeg kommer sgu nok aldrig ind. Og, og ligesom der er stor grund til at føle sig ked af det, og ligesom alt det der en gang til, ikke? Og blive ramt af de mørke tanker og ligge mig ned igen, ikke? Men sådan har jeg det ikke. Altså, jeg tænker igen på den her historie med Veronica, ikke? Og så sidder jeg, altså ligesom når man står op om morgenen og ser sig selv i spejlet, ikke? Så tænker jeg, fuck, jeg er egentlig stolt af mig selv. Jeg er stolt af mig selv, fordi jeg bare bliver ved med det her. Altså, jeg er stolt over, at jeg ikke har lagt mig ned. Og jeg er stolt over, at jeg nægter at lægge mig ned. Faktisk så alt det her, de sidste mange år, hvor jeg ikke har fået succes, jeg har ikke fået noget gennembrud, jeg er ikke kommet ind på forlag, jeg er ikke kommet ind på forfatterskolen, ikke? Det kan godt ske, at alt det her negative, ligesom hele tiden har været der, det har været det ene nederlag efter det andet. Men samtidig har det hele været en stor succes, faktisk, ikke? Hver gang jeg har fået et nederlag, og jeg er ligesom blevet tvunget i knæ og blevet lagt, altså, at jeg ligger på jorden, og det nederlag er blevet slået ned, ikke? Et til for og afslag for forfatterskolen, ikke? Så er det jo på den ene side været et nederlag, men samtidig er det faktisk hver gang været en stor succes, fordi, og succesen består i, at jeg jo bare har rejst mig op hver gang, ikke? Altså, hver gang jeg blev slået knæ, og hver gang jeg blev faldet ned, så har jeg rejst mig op, og det er det, der har været succesen. Så når jeg ser tilbage, nu er det 7. gang, jeg ansøger om at komme ind på forfatterskolen, og hvis jeg får et afslag igen, så kan man godt sige, at det er 7 nederlag. Men for mig er det 7 sejre, det er 7 succesoplevelser. Fordi jeg har rejst mig op hver gang, og jeg bliver ved med at tro på det her, jeg bliver ved med at kæmpe for det. Også selvom hele verden har kæmpet imod mig, og som om alle i verden har kæmpet, altså ligesom sagt, det her skal ikke lykkes for dig. Så jeg har sagt, det er jeg fandme ligeglad med, om det skal være let eller svært. Jeg bliver bare ved, og bliver ved, og bliver ved. Ikke? Og det er jeg ufattelig stolt af, og det giver også mit liv mening, bare i det her øjeblik, også når jeg ligesom tænker på, kommer jeg ind på forfatterskolen, eller ej, nu er det 7. gang, men jeg ved, at jeg bliver ved, og det er det, der faktisk giver, altså, ligesom mit liv mening, ikke? Altså, så det er også det, der giver mig energien til at fortsætte os, fordi jeg ved, at det er det, jeg virkelig gerne vil, og så har jeg også talt om andre, der har ansøgt om at komme ind 3 gange, og så er de opgivet, og så har haft det sådan lidt, jamen så er det også tydeligt, at det er jo ikke rigtig det, de vil. Altså hvis man kun ansøger 3 gange og så giver op, altså det er jo ikke det, man inderst inde gerne vil, altså hvis man giver op så hurtigt, men er også nødt sig til at blive ved med at kæmpe for det, ikke? Så med det, man bliver også testet, ikke? Det er også en test, nu er det 7. gang, men ligesom vil jeg så blive ved, eller er det noget, er det det, jeg virkelig gerne vil, og så har det svaret, at ja, det er det, jeg virkelig gerne vil, og så må man, altså, gør sig fortjent til det, og man skal blive ved med at have gjort sig fortjent til det. Så altså noget andet jeg tænkte på, det var så, altså jeg læste den her bog, Veronica besluttede at dø. Jeg anbefaler den virkelig, læs den her bog, og læs den mange gange, læs den ofte, den er virkelig fantastisk. Jeg læste den, da jeg var 13-14 år, som sagt. Og så noget andet, der har påvirket mig, det var, da jeg var 16-17 år, der læste jeg en del Sartre og en del om eksistentialismen. Jeg har ikke læst Camus, men jeg har læst hans tanker og sådan noget. Men det handler ligesom om, altså det er også en filosofisk retning, der siger, at livet er meningsløst, fordi der ikke er nogen Gud. Der er ligegyldigt, hvad man gør. Så der kommer man ikke i helvede. Man kommer heller ikke i paradiset. Så der er jo ikke, men der er ikke sådan noget med, at ens opførsel og ens valg i livet skal blive dikteret af en eller anden Gud. Fordi Gud findes ikke. Det vil så for eksempel ham der Breivik op i Norge, ikke? Han skød jo alle de der små børn, ikke? Men han kommer jo ikke i helvede. Der er jo ikke noget helvede. Det er ligegyldigt. Det han gjorde, altså whatever, i forhold til altså, ligesom de gamle regler om, der helvede og paradis. Man bliver ikke vurderet på den vægtskål længere. Der er ikke noget, der hedder det. Gud er der ikke. Det er det eneste, der findes. Det er jo så altså, lovgivning, ikke? Og nu kan han jo sidde og bruge hele sit liv i spjældet, ikke? Men tillykke med det. Sådan spild hele sit liv. Jeg synes også, det er komplet åndssvagt, det han lavede. Men alligevel, så er der jo bare det, at man er nødt til at tænke, at det hele er meningsløst, men det er ikke betydningsløst. Så man er også nødt til at finde ud af, okay, alting er faktisk lidt ligegyldigt, men, eller meningsløst, men det er ikke betydningsløst. Så
hvad giver ens liv altså mening, hvad giver ens liv betydning, ikke? Og for mig er det at skrive, og også bare det at blive ved med at kæmpe for det, det giver også mit liv betydning. Det er det, altså, der motiverer mig, det der, nu bliver jeg fandme ved, ikke? Og det synes jeg selv er stærkt, ikke? Så det er også det der, altså, så det, man er nødt til ligesom at se sig selv i øjnene og finde ud af, hvad det er, man egentlig gerne vil, når man ser allerdybest ind i sin egen hjerne, ind i sit eget hjerte, ind i sin egen sjæl, finde ud af, hvad er det, man gerne vil, ikke? Og så prøve at finde ud af, hvordan kan jeg så nå derhen, og så prøve at få altså, betydningen frem, ikke? Der er jo også nogen, der godt kan lide at være, du ved, gymnasielærer, og så måske er det ikke, så har det ikke været så vigtigt for dem at blive forfatter, så er det jo fint nok at blive gymnasielærer, altså, men ikke for mit eget vedkommende. Det er det, jeg virkelig gerne vil. Og så er der anbefaler også nogle bøger med Sartre, for eksempel Ensom blandt mennesker. Og så tror jeg også, at han har lavet en lille skrift, der hedder Eksistentialisme og humanisme, mener jeg. Den er også ret god. Det er også en god overvejelse at have med ind over, ikke? Jeg har også nogle gange tænkt på, hvad sker der, når man dør? Og så jeg selv er den overbevisning. Altså, der ikke er nogen Gud, og der ikke er noget efterliv. Jeg tror, man kommer ind i den samme tilstand, man var i, før man blev født. Kan jeg huske det? Det var fandme ikke. Det var ret kedeligt, var det, ikke? Altså, jeg kan ikke selv huske det, men der var jo sådan et, ligesom et mørke, en ingentings tilstand, før man blev født, hvis I husker tilbage. Og det er den samme tilstand, man kommer i, når man er død. Så det vil sige, at det er nu, hvor man lever, at alting giver mening. Det er fra, man bliver født, til man dør, at livet er. Der er ikke noget før, der er ikke noget efter. Det er nu, det sker. Og det er nu, man ligesom må kæmpe for det, man virkelig tror på. Og så fordi der ikke er nogen større mening med livet, der er ikke noget helvede, der er ikke noget paradis, så er det jo også sådan, at okay, nu søger jeg om at komme ind på forfatterskolen for syvende gang, men jeg bliver jo ikke straffet for det. Det er jo ikke fordi, at nu ansøger jeg for syvende gang, så kommer jeg i helvede, eller jeg kommer i paradis. Altså på den måde, der er ikke nogen, der straffer mig for at prøve en gang til. Der er ikke, hvem er det, der holder mig tilbage fra at prøve? Hvem skulle holde mig tilbage fra at blive ved? Det er kun mig selv. Der er ikke nogen, der kan tvinge mig til noget. Det er helt op til mig. Det er, jeg synes, det er svage mennesker, der skyder skylden på andre og siger, nå ja, for eksempel hende, der skrev det, ikke fordi jeg vil sige, hun er svagt menneske eller sådan noget. Nu prøver jeg bare ligesom det som et eksempel. Nu hun skrev, hun gerne ville have skrevet mere, men så er der alle de her opgaver på universitetet, hun skulle skrive, ikke? Og hun omtaler de der opgaver, som om det er noget, der opstår ud af det blå lige pludselig, bum, så er der en opgave, hun skal sidde og skrive, ikke? Altså, det skal hun jo bare gøre. Men jeg har det bare sådan lidt, men du har selv besluttet dig for at være i en situation, hvor du skal lave opgaver. Det er jo dig selv, der har besluttet dig for at være i den situation. Så du kan jo ikke bare sige, at der er nogle opgaver, du skal lave. Det er jo dig selv, du skal være sur på. Det er jo dig selv, der har besluttet dig for, at du skal lave de opgaver. Altså, så det er også bare sådan noget med, hvad, altså man... så det går jo heller ikke. Man kan jo ikke bare skyde skylden på andre. Det er altid op til en selv. Ikke? Altså... Så når folk de siger, okay, nu har jeg ansøgt om at komme ind på forfatterskolen 3 gange, og nu giver jeg op, ikke? Men hvem siger, at du skal give op? Hvem er det, der afholder dig fra at blive ved? Men det er jo en selv, ikke? Det er det, som jeg spørger mig selv. Nu er det 7. gang, jeg ansøger. Hvem skal afholde mig fra det? Det er jo kun mig selv. Det er kun mig, der kan holde mig tilbage. Og så skal jeg bare være ligeglad med alle andre, der siger det ene og det andet til mig. Det er op til mig selv. Og hvis det virkelig betyder noget for mig, så bliver jeg ved, og jeg bliver ved med at blive ved. Og det vil jeg så også anbefale jer at gøre. Altså, jeg kan jo igen spørge jer, hvad er det, der holder jer tilbage for at opnå det, I drømmer om, ikke? At nogen, der siger til jer, at det kan ikke lade sig gøre. Men igen, altså, koster det noget at prøve igen, ikke? For eksempel, da jeg fik afslag for slagtryk 2 gange i træk, så tænkte jeg, nej, nu er det game over, ikke? Altså, nu kan jeg jo ikke få flere digte med slagtryk, fordi de bliver ved med at give mig afslag. Men jeg blev ved med at sende ind, ikke? Jeg tænkte, okay, jeg bliver bare ved med at sende ind, for der er jo ikke nogen, der kan afholde mig fra at prøve. Og nu har jeg jo fået 5 digte med slagtryk. Jeg har altid kun fået 2, men nu har jeg fået 5 med, så det er kæmpe gennembrud i slagtryk. Men det er jo fordi, at jeg blev ved, selv da jeg fik afslag, jeg blev ved og blev ved. Altså, jeg er ikke til at stoppe, jo. Så... Ja, det blev måske en meget lang video, og det kan måske også virke lidt mudret, alt det, jeg har sagt og sådan noget. Men så hvis jeg skal lave sådan en kondensering af alt, jeg har sagt til en eller anden form for afslutning, så må det være, at man virkelig må, altså, I må se ind i jer selv og prøve at finde ud af, hvad er det, I virkeligheden gerne vil, og sætte det som et mål, og så arbejde jeg hen derimod, og så måske ignorere, hvad andre siger. Det kan ikke lade sig gøre, man kan heller ikke leve af at være forfatter, bla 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 bla. Nu må vi se, ikke? Bare ligesom kæmpe jer hen imod det mål. Hvis det virkelig betyder noget,
Der er også nogen, som gerne vil være forfatter, men altså kender du det, hvor der er forskel på at ville være forfatter og så på at gerne vil skrive. Altså, hvis man gerne vil være forfatter, så forestiller man sig ligesom alt det der klitter omkring det at være forfatter. Hvis man gerne vil skrive, så er det at sidde og skrive faktisk målet, ikke? Og jeg vil bare gerne ligesom have mulighed for at kunne skrive, blive ved med at skrive resten af mit liv, uden at skulle også bekymre om økonomi og sådan noget. Altså, måske bare noget slud, jeg står og siger, men altså, man skal også tænke sig lidt om i forhold til det. For lige at citere Spider-Man, with the great powers come great responsibility. Så jeg har det også sådan, at hvis man virkelig gerne vil skrive, så nytter det heller ikke, når man bare sidder og spiller World of Warcraft hele tiden, når man går på bar hver weekend. Altså, jeg tror meget på det, som Stephen King engang sagde. Hvis du gerne vil være forfatter, så hver dag, så skal du læse 4 timer, og så skal du skrive 4 timer. Okay? Og hvis man ikke lever op til det, jamen, så har man ikke noget brokse over. Så kan man sige, okay, nu fik jeg afslag for forfatterskolen igen. Så kan man spørge dem, gør du også nok? Kæmper du for det? Læs 4 timer, skriv 4 timer, og så er det udgangspunktet. Og så, hvis man gør det og er så disciplineret, man kan sidde og læse 4 timer om dagen, man kan sidde og skrive 4 timer om dagen, så tror jeg også, man skal nå et eller andet sted hen. Hvis man sidder og skriver 5 digte i løbet af en måned, så man skulle lige så godt pakke sammen, så kommer man fandme ingen vejen. Altså, man kan heller ikke bare sidde og sige, jeg drømmer rigtig meget om det her, jeg kæmper for det, og så kæmper man egentlig ikke. Man sidder bare og stener, ikke? Man laver alt muligt andet. Det går jo ikke. Jeg tror på det der med Stephen King. Læs 4 timer om dagen. Skriv 4 timer om dagen. Altså, hver dag. Og det kan jeg selvfølgelig heller ikke lige selv leve op til. Altså, men det kan jeg jo godt. Jeg skal jo også selv tage mig sammen. Altså, jeg stiller også store krav til mig selv, men jeg vil også gøre, at jeg selv kan gøre det endnu bedre. Ikke? Så det er altså mit mål. At skrive hver dag, og sidde og læse hver dag, og rette min digte, og arbejde med det, hele tiden prøve at blive bedre. Og hvis man får et afslag for et tidsskrift, så må man også tænke, okay, det her kan jeg også gøre bedre. Ikke? Altså, man skal aldrig stille sig tilfreds. Aldrig. Selvom man har fået udgivet en bog på et forlag, så bliver man jo ved med at presse sig selv. Man vil være endnu bedre, ikke? Altså, man vil blive bedre og bedre og bedre og bedre. Og der er ikke noget, der hedder, nu er man god nok. Man skal helt som blive bedre. Øvelse gør mester, og mesteren øver sig. Læs 4 timer om dagen. Skriv 4 timer om dagen. Og så kan man... Man skal også ligesom spørge sig selv, har jeg også gjort nok? Har jeg kæmpet nok for det her, ikke? Og hvis man kun sidder og skriver 5-10 digte om måneden, ikke? Jamen, så pak sammen. Altså, så er det sgu spild af tid, ikke? Man skal virkelig... Jeg selv skriver 70 sider om måneden, og det er faktisk en nedtrapning. Tilbage i 2002, af 2012, der skrev 120 sider om måneden, ikke? Og det var lidt for meget, fordi jeg havde ikke engang tid til at sidde og læse og rette det. Så nu skriver jeg kun 70 sider om måneden, ikke? Og det er jo så har jeg tid til at skrive noget nyt, jeg har tid til at sidde og rette det og arbejde med det. Og så sidder jeg også og læser en helvedes masse bøger. Lige kort se... Øvrigt, det er min far. Nå, jeg ser her bare min lille bogsamling og reoler her. Nogle bøger her. Og så har jeg så ligesom de vigtigste bøger. Og så har jeg også herinde. Ja, det er jo meget en temmelig overfladisk visning af min bogsamling. Men jeg også, altså, jeg læser også en del. Jeg er permanent nysgerrig. Jeg skal prøve ligesom at opdage det ene og det andet, så jeg læser også rigtig, rigtig meget. Jeg skriver rigtig meget. Jeg sidder og kritiserer min egen digte. Prøver at gøre mig bedre. Prøver at gøre tingene på forskellige måder. Og jeg kan simpelthen ikke lade være. Altså, for mig er det ikke sådan en, nej, nu skal jeg sidde og læse en bog. Altså det er sådan, yes, nu skal jeg sidde og læse. Sådan, yes, nu skal jeg sidde og skrive. Yes, nu skal jeg sidde og rette min digte. Yes, nu skal jeg sidde og arbejde med de her digte endnu mere. Yes, nu skal jeg sidde og lave manuskript. Jeg er sådan helt engageret og optaget af det. Jeg kan simpelthen ikke lade være. Hvis jeg sagde til mig selv, nu vil jeg ikke skrive noget i 3 måneder. Eller nu vil jeg ikke skrive noget i en uge, så kan jeg sgu ikke, altså jeg kan ikke lade være med at skrive. Så selvom jeg skulle tvinge mig selv til ikke at skrive, så vil jeg alligevel gøre det. Så vil jeg ligesom, når mit overjeg er væk, så vil jeg alligevel sidde og skrive. Så det handler også om, altså jeg selv fra naturens side har ligesom den her drivkraft til at skrive og rette og læse rigtig meget. Men jeg kan gøre det endnu bedre. Jeg vil gøre ligesom Stephen King. Læs 4 timer om dagen, skriv 4 timer om dagen. Det er et rigtig godt udgangspunkt. Det er idealet. Og så må vi alle sammen prøve at leve op til det ideal. Og gør det endnu bedre. Jeg synes selv, jeg kan skrive endnu mere, jeg kan læse endnu mere, jeg kan gøre endnu mere. Så jeg er jo ikke heller ikke tilfreds. Keep calm and carry on. Den her video har været alt for lang. Eller jeg ved ikke, om den har været for lang, men... jeg håber, at mit budskab kan bruges til et eller andet. Og at I finder det inspirerende.
Og hvis I selv, hvis der er et eller andet, som I drømmer om, så vil jeg i hvert fald anbefale at blive ved med at kæmpe for det. Men så kan man fandme også kæmpe. Man kan ikke bare sige, om det vil jeg gerne, og så sidder man stener og spiller World of Warcraft, eller man laver alt muligt andet, ikke? Men det kræver sgu også, at man sidder og arbejder for det, og kæmper for det rent praktisk talt, ikke? Sidder og læser, man sidder og skriver hele tiden, og hvis man ikke ved, hvad man skal skrive, så skriv, jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive, så skriv det i 4 timer, altså så dukker det bliver nok lidt kedeligt, så skriver man lige pludselig noget andet, ikke? Man skal hele tiden være motiveret, hele tiden skrive, og blive ved, og blive ved med at blive ved. Så det er udgangspunktet. Kæmp for det, I tror på, med understregning under kæmp. Man kan ikke bare sidde ned og kigge ind i væggen, men man lyder virkelig nødt til at kæmpe for det, og læse og skrive, og blive ved med at blive ved. Så jeg håber, I har forstået det, altså, og I kunne bruge mine idéer til noget. Så have det godt derude. Pas godt på jer selv, og pas godt på hinanden. Og må inspirationen være mere, og så håber jeg, at I bliver ved. Det kan være, at I faktisk først nu for alvor begynder. Det kan også være, at jeg selv sidder den her, ser den her video, og så tænker jeg, okay, jeg kunne måske også gøre det lidt bedre selv, mand. Jeg sidder kun og skriver 1 time om dagen, ikke? Måske kunne jeg komme op på 2, ikke? Så det er jo ikke, fordi jeg sidder vred og skælder ud på jer. Jeg står her og skælder ud på mig selv, ikke? Fordi jeg synes godt, at jeg gør en stor indsats, hvis jeg selv skal sige det, men jeg kan også gøre det endnu bedre, egentlig. Jeg sidder der også nogle gange selv og spiller lidt for meget League of Legends, ikke? Hvor mit over-jeg lige kriber ind og siger, ah, Christian, det går ikke, nu skal du altså lige skrive, og sådan noget. Så det er jo ikke, fordi at jeg selv er perfekt. Men øvelse gør mester, og mesteren øver sig, så jeg kan også selv forbedre mig. Så det her er også wake-up call til mig selv, ikke? Så det er også bare, altså, jeg kan også gøre det kæmpe lidt mere, ikke? Så jeg vil bare sige det til jer også, og til mig selv. Og så tror jeg nok, at alting nok skal lykkes i den sidste ende. Hej.